I stuen er der masser af papkasser stadigvæk. Jeg har omkring 40 kasser tilbage. Der er pakket. Garderobeskabene. Andre kasser. Lampen tager vi ned i løbet af weekenden. Og jeg har trukket for, så man ikke bare lige kan se det hele udefra. Skabene er der ikke mere tilbage i. Stort set alt er tyndt ud. Undtagen lige sølvtøjet. Det kommer lige i løbet af et par dage. Glassene står her endnu. Ellers er der stort set ryddet. Og det er mit pakkebord. Spisebordet er vendt om. Og så har jeg kunne pakke tingene der. Inde i opholdsstuen, der er der ikke rigtig gjort så meget nu. Der er ryddet lidt op i chatollet. Men ellers hænger alting, som det plejer at gøre. Så der er lidt beboeligt et par uger endnu. Og så er der lige kontoret tilbage. Skrivebordet. Det bliver stadigvæk brugt. Men ellers er der tømt. Og vi skal have reolen skilt ad. Og så er der lige lidt flyttekasser her. Og her de fleste faktisk står. Værsgo. Og jeg er simpelthen bare fyldt op med kasser. Det var en lille tur rundt i lejligheden. I dag den 7. juni.